Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det onsdag, og vi skal ikke glemme hyggen, vi starter med at vende kalenderen. Så blev det onsdag, og begge vores piger er i skole, og hvis Amalie havde gået i, jeg tror det er 5. klasse, så skulle hun faktisk have arbejdet hjemmefra på grund af corona, men Malle går kun i 4. klasse, derfor er begge piger i skole. Men som sagt er det onsdag den 9. december i dag. Og jeg har allerede tyvstartet med lidt levende lys, så vi ikke glemmer hyggen. I dag skal vi åbne julekalender. Vi skal åbne denne her pakke, der er kommet til mig. Og vi skal tale om noget, der også er svært. Vi skal tale om det om at miste vores kære, og vi nærmer os julen. Det er altid svært at miste nogen, man elsker, og især når det er op til højtider, så det skal vi også tale om i dag. Men nu skal vi lige bevare det gode humør lidt endnu, inden jeg går ind i lidt følsom zone, så, hvor jeg også selv kan begynde at græde. Og jeg prøver lige at lade være at græde i den her video, for det skulle gerne være en optimistisk glad video. Men følelser er jo følelser, og det er jo ikke altid, man kan styre dem. Men nu prøver jeg lige at tænke positive tanker, og vi starter med at åbne vores julekalender. Vi starter med at åbne den her fine en fra Glitter. Prøv at se, hundene sidder derovre. De sidder sikkert og venter. De må lige vente, til det bliver deres tur. Nu starter vi med denne her. Og så ser vi, hvad der er i denne her julekalender i dag. Så i dag er det som sagt den 9. Så må vi se, hvad der er i denne her i dag. En ring. Wow, hvor er den fin. Lidt en diamantagtig ring. Jeg prøver altså lige at se, om jeg kan stille skarp. Ej, hvad den fin. Så denne her fine, fine diamantring, den tror jeg, Malle eller Fia skal have. De kan også stramme den ind hernede, kan I se, så den passer dem. Men hvor er den fin. Så den tror jeg, Malle eller Fia får, når de kommer hjem fra skole i dag. Og vi har også fået en pakke fra Søde Familien Mønster, som vi skal åbne i dag på vores anden YouTube-kanal, Sanne Ville Family. Så se endelig med senere også på den anden YouTube-kanal. Og inden jeg går i gang med at skrabe og se, om jeg snart nærmer mig millionen, så skal vi da også lige huske at tænde vores kalenderlys, som Malle har lavet. Så jeg ved godt, jeg har brændt lidt for langt ned på det her kalenderlys, men som jeg siger til Malle, det er bare fordi, jeg er så glad for det. Der er ikke noget siden hjemmelavet ting, som ens børn har lavet. Det her juletræ har jeg fået af mine forældre. Det skal vi da også have tændt. Og, men vi går i gang med at skrabe. Og i dag er det jo som sagt den 9. Og jeg har allerede fundet 9-tallet heroppe, så er det bare at gå i gang med at skrabe. Spændende at se, hvad det er. Hvad står der? Det her, hvis det ikke har før en tromme. Står der ikke tromme? Jo, det var en tromme. Det tror jeg altså ikke, jeg har haft før. Der kan du vinde 1000 kroner. Så må jeg lige sætte kryds her. 1000 kroner ud for tromme. Jo, jeg har da haft en tromme før. Nå. Så kommer der et kryds til her. 1000 kroner, det kunne altså også være fint. Bestemt. Nå, så går vi videre til den næste julekalender her. Og nu når vi ved, hvor 9-tallet er, så er det jo ligesom lidt nemmere at skrabe her. Prøver vi lige at se, hvad det her er. Det er ikke så nemt med venstre hånd. Så hvis du synes, jeg virker lidt længe om det, så er det altså derfor. Jeg tror faktisk, det er en stjerne. Yeah. Jeg kan faktisk ikke huske, om vi har en stjerne. Det kan jeg ikke huske. Stjernen giver 50 kroner. Den har vi ikke haft før. Så sætter vi lige her et. Hvorfor vil den ikke stille skarpt nogle gange? Nå, 50 kroner der. Og så tager vi lige den næste julekalender her. Nummer 9 herop. Tror jeg, at man skal have nogle juletræer eller nogle julemænd for, at det virkelig giver penge i kassen. Jeg tror, det her det er en tromme igen. Ja. Men 50 er der også en slags penge. Man skal jo huske at være taknemmelig. Bare det, man vinder, det er jo sjovt. Så
Men altså, 1 million eller 50.000 ville da også være fantastisk. Det ville jeg da allerhelst vinde. Vi prøver lige at se, der er sådan en misteltetræ. Nej, det er også en tromme, hold op. Jamen, jeg skal nok vinde på en af dem, det er jeg helt sikker på. Om det så bare en 50'er, så er det da også fint. Nå, det var de her skrabe spil her. I kan også se, hvor mange der kan vinde 50 kroner. Nu skal jeg lige se. Ja. 50 kroner, der er 651.000 gevinster af 50 kroner. Så det er altså mange, der kan vinde 50 kroner. Nå, nu går vi videre med den, vi fik af Sofia, hun selv har lavet til os. Det er altså sødt, når børn selv har lavet deres egen julekalender. Det er nummer 9 i dag. Prøv lige at se ugen og ødelægge det helt. Nogle gange taber hun det altså rigtig godt fast. Jeg synes, det er altså sødt, og hun har brugt tid på det. Jeg tror, det er sådan en adventskrans. Nej, hvad den fint. Så fint, Sofia. Så er det tid til at gå ned og forkæle hundebasserne, og jeg har min yndlingsbluse på i dag. Jeg synes simpelthen, den er så fin og lækker økologisk i stoffet her. Og så synes jeg også, den passer rigtig godt til mine øjne. Så hvis I spørger mig, så er det her altså virkelig en af mine yndlingsbluser. Nå, vi må ned og forkæle hundebasserne. Kommer jeg? Ja, så skal I da også have. Ej, jeg glemte altså lige. Jeg glemte lige den, jeg åbner med. Så, nu må I ikke spise dem alle sammen, jeg kommer vel. Så prøver vi lige at finde... Rolig. Vi prøver lige at finde nummer 9. Ej, der var nummer 9. Så er det bare, vi håber, der er mere end... Hvad hedder sådan noget? En guldbid. Hvad så, Carla? Glæder du dig, Carla? Oh, din mund løb allerede i vand, hva', Mela? Så må jeg ellers ikke komme i gang. Det er jo nærmest pineri, hvis ikke jeg skynder mig. Ja, yeah, der er mange guldbider. Hold da op. Kan du lige slappe af, skat? Så. Det kan næsten ikke vente. Så. Nej. Værsgo, Carla. Åh, det er altså lykke med en hundejulekalender. Hva? De små hunde skal da også forkæles. Du ender jo med at spise alle sammen, fordi at Carla tykker så langsomt. Du sluger det jo ligesom en labrador. Nu skal du altså ikke bekvælt i det, vel? Nej, rolig. Rolig. Vi kan også gemme nogle af dem til senere, hvis det er, ikke? Du behøver ikke sluge alle sammen for at få mest, vel? Nå, nu kommer Carla. Skal du også have en til? Værsgo, Carla. Du tykker ikke så hurtigt. Så går Carla igen. Eller hun tager selv. Mila. Så tror jeg, vi gemmer nogen til senere. Vi behøver ikke sluge dem alle sammen lige nu, fordi der er så mange i. Så er der nogen til senere. Vi skal åbne den her kasse lige om lidt med noget, jeg har shoppet til mig, tror jeg det var, og Thomas, Amalie og Sofia. Og det vil jeg selvfølgelig rigtig gerne vise jer. Jeg vil vise jer alt, hvad jeg sådan går og shopper. Og jeg synes bare også, at vi skal tale lidt om det der med, at det er en svær tid for mange mennesker her op til jul. Og min eksmand døde jo her for nogle år siden, og jeg ved, det har været en kæmpe sorg, især for vores 4 voksne døtre. Det var jo deres biologiske far, og det er rigtig hårdt, fordi jeg heller ikke ved helt, hvordan jeg skal hjælpe vores døtre. Altså, jeg prøver at være der for dem, jeg prøver at lytte, og jeg sender et hjerte, når de skriver, det er en svær tid, eller også ringer jeg til dem. Men det er rigtig svært, hvordan man skal hjælpe nogen, som er i sorg op til jul, og det tror jeg rigtig mange er, specielt hvis ikke det er så langt til siden, man har mistet en person, som man elsker. Men jeg tænker, at det eneste, man rigtig kan gøre, det er at lytte og kramme og give kærlighed. Men det er en rigtig, rigtig, rigtig svær tid. Og også svært for mig. Altså, jeg var da gift med min døtres far i 10 år, inden han døde. Vi blev skilt, inden han døde. Nu får jeg hele historien. Jeg mødte ham, da jeg var 17 år. Jeg var meget, meget, meget ung. Og jeg fik job på Stryns Leverstejs.
fabrik som kun 17 år. Jeg gik ud af 10. klasse, gad ikke rigtig skolen mere og forelskede mig i Boas, hed han. Han stod og nede ved Stryens leverpostejmaskinen, og jeg stod med til at lave farsen. Og vi blev så forelskede til en julefrokost, fik vi i hvert fald øje på hinanden, og efterfølgende talte vi meget sammen, og til sidst flyttede vi sammen. Og meget, meget hurtigt kom Stine til verden. Vi ville have masser af børn. Og min eksmand havde 2 børn i forvejen. 2 skønne, skønne, skønne børn. Han havde Christina, der kun var 4 år, da jeg mødte ham. Og Kasper, der kun var 2 år. Og det blev mine 2 papbørn i 10 år. Og jeg elskede de 2 unger, og det gør jeg stadigvæk. Men de fik jo så en anden papmor efter mig, som de så stadigvæk har og har haft i mange år. Så derfor er det jo klart, hun har en større betydning for dem i dag. Men jeg var der jo, da de var mindre i hvert fald, hvor jeg var gift med deres far. Og jeg husker, jeg tænkte, hvis jeg bare får sådan nogle 2 smukke, skønne børn som Kasper og Christina, så er jeg altså bare taknemmelig. For de var gudesmukke som børn, og det er de stadigvæk. Men jeg lover, da Christina var 4 år, og hun var så yndig, og Kasper var 2 år, havde det mest kraftige, lyse hår med en lille tot i nakken. Og de var de mest velopdragende børn, jeg nogensinde har mødt. Altså, det var helt vildt. Det var, ja, det var en helt speciel tid, og vi fik hurtigt 4 børn i træk, så vi havde 6 børn i alt. Og vi var jo sammen i de her 10 år, da vi så blev skilt. Nok mest, fordi jeg følte, jeg voksede fra ham. Tænk på, at jeg kun var 17 år, da jeg mødte ham. Så der var slutningen af 20'erne, der blev vi så skilt, og jeg blev alene med pigerne i 8 år, før jeg mødte Thomas. Og han mødte så en ny, som har været papmor, ja, til pigerne, ja, det ved jeg ikke, i over 20 år. Og du ved, hun lever jo så endnu, og var også sammen med min eksmand, da han døde. Så selvfølgelig er det også rigtig, rigtig hårdt for hende. Og, men derfor kan jeg jo også sidde tilbage med nogle følelser og synes, det er svært, fordi jeg trods alt har været gift med ham i 4 år, og han er far til mine 4 ældste børn. Det er svært for os alle sammen, men specielt. Selvfølgelig min de 6 børn her. Ja, men man må prøve at være der, og man må prøve at lytte, og det er svært det der med at miste, og specielt når det snart er jul, og man bare sådan vil ønske, at de var der, de kære. Og jeg tænker da også tit på min søster, som døde nu. Det er så heldigvis snart 7 år siden, 8 år siden næste gang hun døde, og det var i 2013 hun døde, så. Og så jeg plejer altid at græde ved juletid over savnet og have det svært, men de sidste par år, der er det gået meget bedre. Så der er altså noget om det ordsprog, at tiden heler alle sår, selvom man ikke tror det. Man må altid bære sin kære og sit hjerte, og man kommer sig aldrig over at have mistet nogen, man elsker aldrig. Men man lærer på et eller andet tidspunkt, føler jeg i hvert fald. Det er jo meget individuelt, hvordan sorg er, og det er meget individuelt, hvordan man har det. Det skal man aldrig nogensinde. Der er ingen facitliste på, hvordan folk har det. Det skal man lige huske. Der var engang en, der sagde til mig, var det et jobcenter engang, jeg ikke havde noget job. Ah, men nu var der gået så lang tid siden min søsters død. Man plejer at sige, at der går 2 år, og så man videre. Og jeg var bare så vred, da jeg gik derfra, fordi der var vel gået 4 år der. Jeg var stadigvæk ikke klar til et fuldtidsjob, og jeg var stadigvæk ikke klar. Jeg havde ikke bearbejdet det hele med min søsters selvmord. Så der er ingen, der skal gøre sig til dommer for, hvornår man er klar til at komme videre. Ingen, der er ingen facitliste. Det eneste, jeg prøver at trøste mig selv med og mine voksne døtre, det er, at jeg tror på et liv efter døden. Jeg er sikker på, at deres far kigger ned på dem og følger med i alt, hvad de laver. Og en gang imellem siger, husk at se efter små tegn. Jeg er sikker på, at han prøver at sende små tegn. Fordi jeg selv en gang imellem oplever små tegn for min søster. Og Thomas og jeg kiggede på hinanden og tænkte, hvordan kunne det lige lade sig gøre? Og det er bare sådan noget, der hjælper mig i sorgen, men som sagt er sorg så forskelligt. Nå, jeg var glad for, at jeg ikke græd, da jeg skulle fortælle det her, fordi nogle gange bliver jeg enormt følsom, når jeg skal snakke om sådan nogle svære ting. Håber også, det kunne hjælpe jer lidt derude, nogle af jer, der sidder måske og har mistet, og synes, det er en rigtig svær tid. Ja, så håber jeg bare, at jeg kan hjælpe jer med at sige, at den person dør, der er død, er aldrig rigtig helt død. Han er der bare i en anden form. Og det er jo det, jeg tror på. Jeg tror på, ligesom om efteråret, så dør
bladene eller træerne. Bladene falder af træerne, visner og ser døde ud, men spirer op igen til foråret. Der er ikke noget liv, der kan slukkes. Jeg tror bare på, at man er i en eller anden slags form. Længere tror jeg egentlig ikke, den er. Jeg tror heller ikke på, at man, når man er død, er man bare død. Jeg tror, vi er her på jorden for at udvikle os alle sammen, og vi er her for at give kærlighed og give og være den bedste udgave af os selv. Og jeg tror også på, at alt det, man kender i det her liv, bliver man født sammen med igen i næste liv. Hvor man hele tiden udvikler sig for hvert et liv. Men det er jo bare det, jeg tror på. Så, men nu skal vi åbne denne her pakke. Så er jeg i gang med at åbne denne her kasse. Og nu skal I bare se, hvad jeg har købt. Det kunne være, at jeg kunne inspirere nogle af jer. Nu skal I bare se. Jeg har købt denne her bluse. Jeg kan ikke huske, om den er til Amalie eller Sofia. Hvad størrelse er den i 10 år? Det er nok Sofias, tror jeg. Den har jeg købt til Sofia. Så kunne hun have den på, når vi sidder og spiller. Jeg synes, den er så fin i rød. Og så har jeg købt denne her. 11-12 år. Det er nok Malles. Den er sådan en anden flot farve her. Så kan hun have denne her på, når vi sidder og spiller. Det kunne være så sjovt. Og jeg synes, det er nogle flotte forskellige farver, jeg har valgt. Og så har jeg taget den her lidt grønlige bluse til mig selv. Wow, den er så lidt mere turkis i det. Jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig flot. Og lækker i kvaliteten. Den kan jeg tage på, når vi sidder og spiller. Og så køb denne her til Thomas. Jeg tror bare, den er sort. Men den synes jeg også bare rigtig, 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 rigtig flot. Så kan han tage den på. Så er der lige noget nyt tøj til os alle sammen. Og så køb jeg en kasket til Amalie. Og en kasket til Sofia. Det synes jeg simpelthen var så sødt. Så der er lige noget nyt, når vi sidder og spiller, vi kan tage på. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Ja, jeg har lige lånt Malles kasket her. Håber, jeg har kunnet inspirere jer. Og tusind tak, fordi I så med. Ha' en rigtig dejlig dag. Nu er Thomas lige kørt op for at hente Malle og Fia. Skal I se mere til os, så gå ind på YouTube, Sanneville Family, vores anden YouTube-kanal, hvor der også kommer masser af giveaways på den YouTube-kanal, hvis I også abonnerer der i løbet af december. Og husk også at abonnere i Behyggehjørnet og tryk på klokken, så I får en besked, hver gang jeg laver en video. Tak fordi I så med.